Vel, kamel. Ej, de er knap så. Jeg skulle ikke have lukket sifil hen før, men hvad skidt. Så. Prøv at se, hvad hun gør med poten. Så du det? Ja. Gør mig ikke noget, sagde hun. Vi er gode venner, hva'? Nej. Så gode. Nej, så gode er vi heller ikke. Kom, skal vi gå, sifil? Så du poten over for kælen? Ja, jeg søger det, sagde hun. Det er sådan en tik. Ja. Nej, det er hellere, Lasse. Åh, der var læg derovre, Lasse. Kæft, der var varmt. Ja. Ah, hvad skal det lyde på det, Lasse? Se, det er Mia. Ja, det var Mia. Det er helt lejligt.